med dig. Kom med mig ud i naturen. Vi skal have sat forbrændingen op og slippe kalorierne løs. 119, 120, 121, og vi træner mormorarmene. Og det må gerne være sjovt at motionere. Man skal koncentrere sig for at holde balancen. Jeg hedder Gitte Tillemann. Jeg er en af Guldborgsund Kommunes sundhedsambassadører. Og vi skal jo vinde kampen her om at blive den sundeste kommune i regionen. Derfor har vi lavet en plads til dig her. Så bare kom. Nu går den ikke længere. Du skal med mig ud i naturen, og bagefter kan vi tage en tur i baljen.